Men prøv at se her. Servers ongoing maintenance. Så man kommer ikke rigtig ind før med... Nå, man kan endda installere shaders nu. Og det er lige før, man bare skal gøre det så. Så for at sidde og vente på det, når man kommer ind. Har du ikke spillet det nu, eftersom du med 100% sikkerhed er blevet tilbudt det? Jeg har ikke spillet de nye map. Altså det der var med det, det var at for det første jeg var nødt til at være offline, hvis jeg skulle være med til at spille mappet der. Så jeg kunne ikke streame på det tidspunkt. Samt at jeg var mere en streamer end jeg er en YouTube creator, så det kunne være fedt nok at få lov til at spille spillet før tid og så lave nogle YouTube videoer med det. Men der er simpelthen for lidt publikum i Danmark til at det giver mening og så lave noget altså noget fedt Warzone indhold, fordi publikummet for dem der sidder og ser Warzone, det er for det meste altså en ældre målgruppe, som ikke gider at se en dansk creator lave indhold om det. Så vil de hellere se en engelsk creator, som kan lave højere kvalitets indhold, fordi at der er flere penge i det jo. Engelsk indhold vil altid være bedre end dansk, fordi det appellerer til flere. Det er også derfor sådan noget som FIFA, når der er det, der er sygt mange views i. Fordi de børn, der ser det, de hopper ikke over på engelsk YouTube. Nogle af dem gør. Men det største egentlig bliver på dansk, hvis de kan det. Og eftersom at CS, eftersom at Warzone er sådan nogle spil, der er lavet til lidt ældre folk, jamen så er det ikke noget sådan børn, de kan sidde og følge med på. Jo, man kan vist allerede spille det nu. Hvor fanden er det blevet udgivet tidligere? Those fuckers knew we were coming. Didn't waste any time trying to take us out. Let's go, chat. Der er fucking en bad i Warzone. Kom nu lidt. Ja, okay, jeg er lidt forvirret. Der kommer til at være et game mode, hvor du kan spille med alle våben, og så et kun med Vanguard-våben. Ja, og det vi skal spille nu, det kommer med Vanguard. Jamen, er det så ikke fucking dumt, at man har så lidt classes egentlig? Fordi så kommer halvdelen af ens classes måske ikke til at virke. Men mindre man selvfølgelig bruger Vanguard-våben. Jeg bruger Vanguard-våben. Ja, okay. Hvad fanden har jeg egentlig? Jeg kan ikke huske, hvad fuck man skal have på sit våben, mand. Jeg har en type 100. Det må jeg nok lige lege med. Jo, man kan have mange attachments på, men holy shit, dude. Der er så mange ændringer i det game mode her kontra det normale. Det er det, jeg er lidt spændt på. Stuns er blevet nerfed. Heartbeats er blevet nerfed. Jeg forstår ikke, hvordan heartbeat kan blive nerfed. Er det range, der er blevet nerfed, eller er det... hvor frequently den scanner, eller hvad fanden er det? Der er nogen fra min vlogliste i det her game, og jeg ved ikke engang, at bag ud i det. We'll be deploying soon. Lol, der er default-våben med det her. Run and gun. Lol, der er default classes nu med. Okay, det var fucking genialt. Prøv at tjekke den der default class, der hedder run and gun. Den er sgu da fucking god egentlig. Der kan godt være lidt flere attachments på den der MP40, men den er sgu da rimelig usebar. Det er sgu da fucking genialt, fordi dem der ikke har loader drop, lige når de har fået spillet, de kan faktisk gå ind og vælge en class, der faktisk er nogenlunde. Det er fucking godt til folk, der lige er startet på Warzone. Jo, det er nye map. Jo. Enemy soldier nearby. Så fik jeg det stillehed. Jeg ved ikke, om det er, de kører meget bedre med det. Practice is over. The real fight begins now. Er vi klar, gutter, eller hvad? Maybe. Er du? Ja, okay. Ja. Den combat shotgun, jeg har lavet, den kæmper jeg fuldstændig snævret. Oh shit! We're going down! Fuck et Huawei-fly kontra det der var på dansk, mand. Vi kigger lige ned. Nå, hvor skal vi hoppe, gutter? Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Yo! Yo, heavy weapon drop! Jeg tror ikke, vi tager den første. Hernede. Ja, det kan vi godt. Der er stadig fuck mange flyd. Jeg tror, det er næsten dumt at gå efter den her, for jeg tror, alle går med den her efter at starte med. Ja, lad os gøre det. Tager vi det? Vi skal vise dominans nu. For de skyder bare i luften, mand. Nej, det er kraftet med 1911, man bare bagen her. Det er fandme for ringen. Er den en pølse, eller hvad? Oh, altså, hvis du tænker på, at man skal også lige tage den der. Så jeg tror, vi bliver rimelig garbage canned. Ja, jeg hopper væk derfra, gutter. Ej, jeg bliver third party der nu. Third party, dude, der har bare tre hold dernede. Der er nogen bag dig. Kom ind. Der er nogen bag. Primary objective is to eliminate all enemies. What the fuck? Jeg blev one-shotted! Okay, der er en eller anden shotgun, der er vitterligt fucking OP. Alle shotguns er broken. Oh my god. Ej, det er sgu. Der er
Jeg var ikke engang skadet, da han one-shotte mig på sådan 20 meters afstand. Jesus fucking Christ. Men ja, ny kulak, den holder 100. Let's get this going. Det er næsten nemmere at ramme folk med sten nu. You're up next. Ready up. Hvor er det, Victor? Nej, jeg er alt for vant til vanguard movement. Jeg kan ikke det her lige nu. Fight your way out and you return to the front line. Lose and you're finished. Fight your way out of it or capture the objective. Kan du ikke samle det op? Hvordan vandt han den der gulag? Oh my god! Ved den nye gulag kender straight garbage, mand. Jeg kan hverken samle det op, eller tage chest. Og så gå længere op. One of you get that. Den der shotgun der, den er fandme broken. Det er den der shotgun der! Hvad er det der for noget, du kan tage ved siden af? Der er en skorstik. Wow, et UAV. Du kan købe ind inden, hvis der er. Hvad er det der kort? Er det ikke en loadout? Contract initiated. Get it done. Loadout contract, fuck. Det er den der. Den skulle ind og op. Andre folk kan også snakke, den skulle bare lige vide. Det kan passe, Argo. Recon, coming in! UAV overhead. Hunt them down. Jeg synes ikke ud til, at der er nogen nærheden, må man håbe på. Den her gode. Jo, Stax. Er det en UV, det der? Ja. Man kan ikke engang sige, at forske på, om det er en UV. Jo, der er sådan en lille ikon på den, men det er ikke så nemt at se. Jamen, selve den der animation, når den ligger nede, den er der ens. Men var det den supply job, du fik, eller hvad? Ja, du tager for at gøre dig med det samme. Så for eksempel også her, den her lige en app for. Så hvis man tager den, så får man sådan en fra himlen, eller hvad? Ja, så falder der en ned fra himlen, og den kan alle se på mappen. Allied cluster strike arriving! Den kan jeg ikke få mappen. Den måtte den genialt, jo. Jeg føler, min FOV er totalt snadere, men det kan også bare være... Ja, de nye plader, de ser grimme ud. Contract initiated. Get it done. Fornemmer, at jeg skal have en combat shotgun. Den lander over ved jer. Supply box located. Move to secure. En double barrel shotgun med det her. Jeg tror, der er nogen under mig. Ja, der er nogen lige under mig. Hvor er under mig? Er det oppe ved dig? Ja, lige under mig. Jeg har bare ben på mig. Men der er en op på mig igen. Der er en fucking gårde her med payments released. Here's the airstrike target. This is Phoenix 3. Strike it down. Yo, airstrike her i, mand. Not too shabby. Hvad fuck? Løg, jeg dræbte mandat gaskæden. Bro, de skal nerf den der. Fuck, de larmer. Nerf den ved, at de larmer. Hvor den fuck kommer jeg op? Der er en satchel, så. Der er en top secret ting. Bro, man glider. Vi kan ikke købe, før den første den kommer ind. Hva? Vi kan ikke købe et loadie, før den første den er kommet ind. Lækker I? Nej. Der kører med over... What the fuck, jeg kan ikke tage noget det her. Der er nogle af tingene, der er bugget. Ja, det kan jeg godt mærke. Der er en eller anden omkring. I tell them to bring me my money. Ja, det får ikke noget af det der. Vi køber en UAV, hvis der er. Allied UAV overhead. Hunt them down. Altså, jeg kan ikke komme op af det bjerg her nu, tror jeg. Hvad den fuck skal komme herop? Der er nogen dernede. Destination here. Skal bare... Skal vi ikke loadout? Nej, vi kan ikke købe den nu, eller hvad? Nej, den dropper ind først, før man kan få den. Det er de ældre. Fuck, den er den smadret recoil, den her, mand. Ja, den er fandme. Den automatisk, den flytter bare ud over det hele. Jeg ved ikke, om det er den, jeg har fået fingrene i. Ja, lad os se mig nu. Hvorfor ikke den? En spiller kan bare slet ikke følge med på det her, men man kan holde op ned i de her kæmpe bjerge. Det er først klokken 18, det kommer ud, men der er et eller andet galt, så man kan komme ind før tid.
Gas is moving in. New safe zone highlighted. Sometimes det er fint nok. Nå, men der er også nye contracts at spawne. Loadout drop headed your way. I have to talk some gas ting. End them. Er det sådan en secret contract, som sjov? Nej, jeg tog sådan en gas ting. Okay. Cheateren. Nej. Your teammate is in the gulag now. If they survive, they'll rejoin. Den der Cooper Carbine, den er lort. Han skød sådan en gascontainer ting i stedet. Here's the airstrike targets. Got your request. Cluster strike is active. Stride vehicle. Jeg er så forvirret over det nye map her. Stand by. Jeg skal bare fuck your mom. Så alle tager vel det der nye loader der, hvis man ikke kan købe det selv. Ja. Udover man selvfølgelig godt kan gå ind og købe det bagefter. Nå. Nu har jeg kostet ikke stadig 4. Jeg kan godt prøve at sætte den her shotgun. Du ved at se det. Jeg kan godt se det. Jeg ved ikke, hvad jeg har lavet. Hvad er det, jeg har lavet? Er der oppe lige nogle penge, jeg har du lige købt? Hipfire accuracy, den her er helt smadret. Fuck, de ser lugt. Åh, den er langsom ADS, den her. You're losing ground. Move it. Men jeg kan vist løbe og så spraye med den her. Har du puttet gong? Der er en bil herovre. Ja, åbenbart. Oh shit, der er egentlig her. I'll pick the fight. Kommer en bil over mod mig. Ja, jeg kan også se. Bro, de våben her. What the fuck? Man kan ikke skyde langt med det. Jeg kan en down en. Crap, oh my god, den er automatisk. Jeg siger bare, jeg kan max skyde på. Fuck, der er meget recap i den her. Bro, what the fuck is he using? Eller bare forvidere over, hvem der bor hvad. Tag den der biler. Biler. Ej, nu god våben. Rapid fire af jer. Holy fucking. Holy Camaro. Altså, automaterne har intet recoil. Okay, den her, den har intet recoil, den her display. Automaterne har heller intet, og fuck, den driver over i. Prøv at se, om jeg lige gør på første verdenskrig. Lad os prøve. Og Subaru. Altså, skal vi tage bouncing der? Kan vi... Nå, UA. Kan I smutte til UA? Super. Sure, I'll keep tracking it, bro. Okay, det koster 4 eller 6 tusind. Allied UAV overhead. Hunt them down. Den er glad til, at man ikke skal bo så meget UAV med her, måske. Subaru! Lad os lige tage en ny. Skal vi tage en ny bil? Jeg siger bare, at der er fly der. Vi beder med en ny bil. Den der smager. Det lyder som en motorcykel. Hvor sidder de? Han er der herovre. Jeg kan ikke gøre noget. Jeg ramte ham to gange efter, han var cracket. Nej, jeg fik lige et våben i level, jeg kan dræbe nogen med. Det er fedt langt. Allied UAV overhead. Enemy UAV active. Spændende våben, jeg lige rocker der. Gas is inbound. Marking new safe zone. What the fuck? Supply box located. Move to secure. Stay alert. Hi. There's a line of fire here. Oh, yeah, Craig ain't on my. Shoot. Ready to handle. Shoot. Er der flere? Nej, jeg tror, det er dem. Ja. I won't let you fall here! En udenfor. Han er one. Sygt. Fire sale, sygt! Jeg skider på alle de her våben her, de er booked, men de virker. Fuck, det går hurtigt, mand. You've got gas moving in. Vi er så varmt til et nyt map, kom nu! De er så her i luften.
Der er lige et par UAVs der. UAV beginning flyover. Ja, hvordan er det? Jo, jeg går for julegave. Recon on the way. Allied UAV overhead. Hunt to get a recon here. Skal vi ikke have et fly eller sådan noget? Er der ikke? Jo, der er et fly herovre. Ja, for langt. Vi skal afsted. Er det bare normalt det her? Det er Vanguard og alt. Det er kun med Vanguard våben og så videre. UAV is out of fuel. Returning for resupply. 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 God varieret lyd, de rocker der. Hvad er det der grønne noget? Det billyd der, det gør nok way too dank. Ah, nu tænker de der, vi løber væk, vi løber væk. Godt en røg for hele HHC, det vibes. Jo, det gør løgn. Skal lige revurdere, hvor meget vi bruger stuns. Lad os se, hvad den her shotgun her. Det er der nu for min. Ja, spændende. Er det en big bounty? Lotte vodt. Jeg har der flest kills. Ja, ham der flest kills. Jo, sindssygt det der. You got gas inbound. Safe zone relocated. Fire cells done. Det er nok fordi det er ham der blev købt den måske. Cash strike is inbound. Intercept and seize the cargo. Det var helt op. Enemy UAV active. Skud op. Han er fandme larm. Nej. Lån går han der. UAV overhead. Hunt down. Fuck, jeg beamer. Det er ikke fordi den er god den her. Den skyder bare til højre og venstre. Hvorfor er der lys i den der? Altså, det er fandme nogle nuttede våben, der er her i. Kom ind lige fra de hurtigste med de her våben. Forbindelse i den der kraft, med noget af de her kæmpe her. Jeg synes godt nok, jeg bare sprinter afsted. Jeg har ikke nogen you. Ser I den? Det her, det er en assault rifle, åbenbart. Jeg ser den der. Sighted on target. Prøv lige, som jeg kan rykke om på ham. Ready for airstrike. Min airstrike på ham. This is Phoenix 3. Strike him. Jo, man ved bare, der kommer clusterfuck nu, mand. Hvad downer ham? Han downer derovre, gutter. Direct hit. Der er sådan dernede. Make contract. Det var han ikke. Nej, jeg fik killet endda. Hehe. Der er ingen tilbage. Ej, jeg gider, hvad han cheater med. Det er jo der gejser. Jeg tror ikke, man kan tage dem ligesom i Ape. Skal du prøve? Wee. Jeg har prøvet. Hør du? Ej, de killer bare lidt. Det er sjovt, hvis man fik helt dukket briller eller sådan noget. Og der er automatoren, det der. Det er AS-44, og så er det blandt SMG, det her. Så det tror jeg ikke. Den rammer virkelig ingenting, den her. Det gør, det ligner måske automatoren. Er det det? I don't know. High capacity SMG. Jo, den der du har, det er vist den automatoren. Den rammer godt nok ingenting. Safe zone relocated. Den er god, men den er fandme pikke. Så AS-44, det er den, jeg dræber med. Det er den, der kommer i level.
Hvad fuck skal jeg lige få hit på? Jeg ved det ikke. AS44. Jeg bliver ved med at rank op med den der AS44 der. Det er da bare sådan, det skal være. We are all safe. Contract accepted. Supply box marked. Secure the goods. Der er virkelig få folk tilbage, man. Holy shit. One of you get that. Zonen den er også, den går også en tak hurtigere det her, end den gør normalt. Det er jeg ret sikker på. Du kan allerede se nu, jeg synes gamet her var skudt rimelig hurtigt. Double barrel shotgun. Hvor fanden er folk? Oi, op på bakken, op på bakken, når de er skudt. Er de snipe? Det er bare lov til. Sådan deroppe i nærmere. Destination marked. Sniper Østef. Der løber en der på blod. Destination marked. Sådan lige oppe. Ja, han løber ned. Så jæger. Hvorhen? Der løber en på blod. Enemy UAV active. Så er der nogen længere op. Enemy UAV active. Han er nede venstre nu. Står lige der. Made contact. Han er næsten crack. Crack om. Come on. Finished. Jeg tager ikke sammen folks våben op, for jeg ved ikke om de er meta eller om de bare er trash ligesom mine. Automatoren, der er den. Og en kar. Der skulle ingen luften der. Prøv at holde lidt øje med, om der var nogen oppe ved ham af. Setting rally point. Nå, det er den her contract, der har lyset grøn. Ah. Gas is moving in. New safe zone highlighted. Du snakker han til. Sæt den forsvandt. I've made contract. Gas is right on your tail. Lad os se, hvad den her bærer til kan. Nej, shit, jeg blev skudt lige ud fra. Skud op. Jeg kører med. Nej. Åh, jeg blev skudt på siden af. Fuck. Jeg kravler, jeg kravler. Til dig, Fryver. Det er 10 mere. Det er 3 med dem, ligesom os. Enemy precision airstrike. Stay alert. What the fuck? What the fuck? Hvem blev ramt af? Hvem blev ramt af? Jeg blev ikke airstriket der. What the fuck? Hvorfor har han så meget... Jesus Christ. GG's. Jeg bliver fuldstændig nuket lige foran mig her. Han er downet. Jeg har ikke flere skud, Hvad fanden døde du til? Tommy, han chokker mig. I need help. Hvad døde du til? Hvad døde du til? Ja, der var en lille sprang. Du bør gå efter NB på. Han vil gå på bakken til venstre. Jeg er faktisk mange airstrikes. Fuck, den er god, den der. Hvad sker der? Fuck, det er way too dank, det her. Ej, hvad er det for nogle våben, du har, mand? Det her, det er snake shot fra Voltron. Hedder den det? Nå, men så er Warzone, som jeg elsker det. Less than five, still standing. Dør til airstrikes endgame, og dør til en anden sniper, der one-hitter.